Godmorgen alle. Nu sidder vi og spiser morgenmad, og jeg har faktisk allerede spist min morgenmad, så nu skal jeg til at slutte den af med en dessert, så yes. Det er rigtigt. Wow. Du ser død ud lidt, eller sådan. Jeg er mega frisk. Okay. Kalfe lige, han skulle gøre en anden is. Nå, så er vi klar, og jeg har rygsækken på, og vi skal bare væk i en gåtur lige snart. Okay, så sidder vi her stadig. Men vi skulle ud og gå på Kongestien i dag, så det bliver rigtig hårdt. Men vi har tænkt os at overleve. Held og lykke. Så er vi kommet til stedet, hvor vi skal gå, så jeg tager lige med på turen. Så skal vi ind og gå, eller hvad? Ja, det skal vi da. Jamen, prøv at se, der er mørkere, der er mørkere i virkeligheden, hvad der er på kameraet. Man ved, at det er sikkert, når der er andre fodspor. Fordi så ved man i hvert fald, at der er andre, der har gået der. Det er rigtigt nok, ja. Det er godt. Det er klogt sagt. Ej, hvor har... Prøv at høre os fuglene. Ej, hvor er her flot. Sådan. Ja, ja, det filmer. Hej. Hej dig. Du synes, ligner det ikke, Peter? Hvorfor tror folk, at det er en tilfældighed? Hvordan kan de det? Er vi enige om, det her det er for smukt, Philip? Om det er. Wow, okay. Her er vi på tur. Altså, hvad... Og det er for vildt, det er for ufatteligt, det er så smukt. Er det fedt, Philip? Ja. Den vil virkelig ikke fokusere lige nu. Er du gået i stykker, Danne? Det var et godt billede af jer. Må jeg se? Det var et godt billede af mig. Så spiser vi lidt mad her. Efter vi har gået den mega lange tur, og vi har fundet det danske flag deroppe, og jeg har bestilt sådan en tropical salad, og så bagefter sådan en scrambled egg, så det glæder jeg mig super meget til. Nå, nu er vi så kommet hjem. Prøv at se, hvor smukt her er, seriøst. Jeg vil ikke hjem, og vi skal hjem i overmorgen, jeg magter det ikke. Mest af alt, fordi vi skal tidligt op, men prøv at se, hvor smukt det er.